Sjøren Sennels, der tager det. Ron Poulsen. Venter. Og så ligger der to AGF'er og roder derude. Der ligger skade faktisk, tror jeg. Og skud der. Gleerup glemmer der skud. Claus Bo Larsen, han erkender målet. AGF er rasende, fordi en af deres spillere ligger skadet ude ved hjørnefladen. Men Jakob Gleerup er ligeglad. Scorer et pragtfuldt flugtmål. Sjældent han scorer Gleerup, men som regel er det et flotte mål.